Hej alle sammen, så i dag timer jeg vil vise mit London Haul part 2 til jer. Og som jeg sagde i min part 1, så var det her der haul med alle de beauty relaterede ting, altså makeup og cremer og alle de der andre ting, der nu indgår under beauty. Og det ligner, at jeg er sådan virkelig bleg og sådan noget, både på mine arme og mit ansigt og sådan noget. Men det er jeg ikke, det ved jeg ikke, det er bare kameraet ikke lige så god til det der med at fange det, eller hvad man nu siger. Jeg synes egentlig bare, vi skal starte, og vi kan jo starte med det, jeg har købt i Tax Free, for der har jeg købt 3 ting. Det første, jeg har købt, det er den her DKNY. Tror jeg det hedder. Og den hedder Sweet Delicious, tror jeg. Og den er limited edition, og den hedder Pink Macaroon, eller sådan et eller andet stil. Så sådan her ud, det er sådan en rigtig sød pink indpakning. Men dufter rigtig godt, den er sådan, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive den. Men dufter meget godt, jeg synes, den er meget god. Og også det var i Berlin, der købte jeg også en parfume og sådan noget forskelligt. Men det er fordi, vi plejer sådan altid at købe parfume, når det er, vi er på ferie og sådan noget, fordi at altså i tax free, fordi at, så er det meget billigere. Den anden ting, jeg købte i tax free, det er den her OPI Nylak. Og det er deres Liquid Sand, som er sådan noget, jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det, er sådan noget glimmeragtigt noget. Men det føles sådan rigtig sjovt, når det først kommer på neglene, det er sådan virkelig mærkeligt. Jeg har købt den i den her lilla i farve her, selvfølgelig, jeg elsker jo lilla. Den hedder Can't Let Go. Og det sidste, jeg har købt i tax free, det er en MAC læbestift. Fordi at man kan spare lidt ved at købe det i lufthavnen, når det er det MAC og sådan noget. Det er sådan en cream sheen, tror jeg. Jeg ved det ikke rigtigt, jeg er ikke så god til det her med MAC endnu. Men det er så sådan her ud, jeg tror de fleste af jer kender deres indpakning. Jeg har købt den i den her meget sådan pinke farve. Men den er rigtig flot, du har til sommer, da den først kommer på læberne, er den ikke så pink igen. Så jo, du kan gøre den meget sådan pink og skrine, men du kan også gøre den så meget naturligt, så det bare ligner sådan en flot lille pink tint dig til dine læber. Men den er i hvert fald rigtig flot, og den er jeg virkelig glad for. Men den er i farven Pink Pearl Pop. Og så har jeg også været i Claire's, eller Clary's. Og i mit andet haul, der viste jeg også nogle ting, jeg havde købt derinde, som var sådan smykker og sådan noget. Men jeg har også købt noget andet derinde, som er det her, de her to her. Og jeg gik sådan rigtig og troede, at det her det var sådan nogle læbe pomade-agtige ting. Altså sådan en, man lige tog op og så smudt på og sådan noget. Specielt fordi den lyserøde her, den dufter af cotton candy, altså hvad hedder det? Ej, nu hedder Candy Floss, hedder det. Så tænkte jeg bare sådan, ej, hvor fedt, og sådan noget, det vil jeg da gerne lige have sådan en. Og den anden her, den dufter af, hvad var det nu, det er sådan noget soft ice, noget, der er sådan noget is på. Det dufter mega godt, og sådan noget. Men så var jeg så klog, hvad man læste på, hvad der var, der stod. Og der står nemlig fragrance stick, altså crayon perfume. Så det her, det er sådan en parfume, man lige laver den her med, lige smører på lige her. Men jeg synes, de er meget nice alligevel, og de er helt vildt søde, fordi det er sådan sødt indpakningsagtigt noget, og jeg tror godt, jeg kan få dem til at fungere alligevel på en eller anden underlig måde. Men jeg har også været i The Body Shop. Den ene af tingene, jeg har købt, den ved jeg godt, man kan få i Danmark, men den var på tilbud til 5 pund derover, som svarer til ca. 50 kroner, og det er jo ekstremt billigt for en body butter. Så jeg købte den, og det er den der med hindbær, det er min yndlingsduft fra The Body Shop, og jeg vil bare ikke have, at den her den udgår, så jeg er helt sikker på, at jeg skal. Jeg har købt en til dem her, fordi at den er virkelig, virkelig god, den her. Den er rigtig, rigtig glad for. Jeg elsker deres body butters, fordi de er sådan meget fugtgivende. Min yndlings sådan cremer til kroppen, man overhovedet kan få. Altså, de er virkelig, virkelig gode. Og så har jeg købt 2 af deres hand cleanser gel, hedder de. Og det er med kokosnød og mandariner, tror jeg det er. Der står satsuma, jeg ved ikke. Og så står der coconut her på den. Jeg ved, at man sagtens skal få dem her hjemme i Danmark, men man kan ikke få dem her i de her dufte her, eller hvad man nu siger. Hjemme i Danmark kan vi kun få dem med lemon, pink grapefrugt, jordbær, og hvad er det mere, den sidste der, det er mango selvfølgelig. Men så fandt jeg de her 2 her med kokosnød og ja, den her mandarin her, og jeg elsker de her hand cleansing gel, og jeg ville bare så gerne have dem med dem her også. Men de ser bare sådan her ud, og de er virkelig smart, fordi man kan have dem med i flyet, man kan have dem med til alt muligt forskellige, altså de er sådan meget fine og små, og de her har 60 ml i så hver. Og inde i Topshop, der har jeg også købt noget sådan makeup relateret, og jeg bruger den her kæmpe store pose til en overdrevet lille ting. Som jeg i overhovedet ikke kan se, fordi den ligger der. Det er fordi, jeg ikke havde nogen mindre pose, så jeg tænkte bare, at jeg vil bruge den her igen. Jeg kalder det genbrugerposer. Den ting, jeg har købt derinde, det er den her Lip Bullet, tror jeg det hedder, som er fra Topshop, sjovt nok. Og den er i farven There She Goes, og den er sådan virkelig flot, sådan pinkfarvet-agtig, og jeg har brugt den ekstremt meget. Det var den læbepomade-stift. Det er faktisk sådan en læbepomade og en læbestift i en, vil jeg nok kalde. Jeg brugte den i hvert fald meget over i London, og jeg synes bare, den er helt flot. Og jeg havde den på næsten alle dage, og den er bare vildt flot. Og så har jeg selvfølgelig også været i Lush, og der har jeg købt 3 ting. Men det, jeg har købt derinde, det er først den her. Okay, der er noget, der er rødt helt af på den her tekst her. Men den hedder The Comforter Bubble Bar Slice, tror jeg, man siger. Og jeg kan lige pakke den ud, så jeg lige kan se den, men den er i hvert fald inde i sådan en lille indpakning her. Det er den her pinke ting her. Den er sådan kæmpestor, og hun sagde hende dame i Lush, at man skulle kun brække sådan en lille bitte stykke af, og så skulle man bruge den i sit bad, og så, jeg kan ikke huske, jeg tror, den her, den gør vandet pink. Jeg kan ikke huske det, men hun viste mig det inde i Lush, og jeg synes bare, den er helt god.
Den dufter bare mega godt. Det er virkelig nice, den her, og jeg glæder mig meget til at prøve den. Jeg har aldrig været med at prøve den. Jeg ville lige så prøve den over i London, men jeg lod være med det. Fordi jeg tænkte, at jeg skulle vise den i mit hår eller sådan noget, men den er virkelig nice. Og den anden ting, jeg har købt, det er sådan en her igen. Det er en af deres meget berømte bath bombs, så jeg virkelig gerne vil prøve i virkelig lang tid. Så det har jeg glædet mig rigtig meget til. Ej, jeg kan bare allerede dufte den herfra. Nej, den har mistet sin ene blomst. Den har mistet sin ene blomst lidt, men nu har jeg lige sat den på igen. Men det er den her pinke bath bomb her, og den har sådan blomster siddende heroppe, og den her, den holder jeg lige på, fordi den er ved at ryge af. Men den har sådan en gul en, en hvid en og en lyserød en, og den er bare sådan en pink en. Og jeg kan heller ikke huske, hvad den her den gør, men jeg mener også, den kan være noget pink eller et eller andet den stil. Og så dufter den også bare herre godt. Og den sidste ting, jeg har købt i Lush, det er en bubblegum lip scrub. Jeg har allerede den her i forvejen, som jeg har købt ned i Berlin. Men jeg har næsten allerede brugt den helt op, og så tænker jeg, hvorfor jeg køber en ny en derovre. Så sender jeg ud, der er sådan en pink en, og dufter den bare bubblegum. Jeg kan virkelig bare sådan helt vildt. Det er virkelig sindssygt. Og den gør bare ens læber ekstremt bløde. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget bedre end den her. Og en anden butik, som jeg har været i, hvor jeg også viser posen, det er Benefit. Og de har smadret posen brutalt i vores kuffert, eller hvad man nu siger. Men jeg købte en ting derinde. Jeg har købt den her Posy Tint, og den her vil have i så lang tid. Og det er sådan en lip og cheek stain, altså noget til både læberne og kinderne. Og jeg elsker sådan nogle to i en produkter og sådan noget. Men det første, der ligger nede, det er sådan en lille manuel ting. Og så er det den her. Og jeg ved, at man kan købe sådan nogle sæt, hvor det er, man får den i sådan en mini, men jeg vil virkelig gerne have den i sådan en kæmpe stor. Så den ser i hvert fald sådan her ud. Og det ligner sådan en neglelak-agtig, hvad man nu lige skal sige. Fordi den har sådan en slags neglelak-agtig børste. Nu har jeg også været i Boots. Hvis der er nogen af jer, der ser britiske YouTube og sådan noget, så ved I måske godt, hvad Boots er. De er der ikke ved, hvad Boots er, så det er deres sådan Matas derovre, kan man nu godt sige. Altså, der vil deres Matas, så Boots er Matas i England. Men de har bare 1000 gange federe ting, end vi har i Matas. Men den første ting, jeg har købt, det er den her hand food fra et mærke, der hedder Soap & Glory. Jeg har hørt rigtig meget om det her mærke her, den her håndcreme her. Den dufter sådan meget rent. Den er bare rigtig, rigtig god. Jeg kan virkelig godt også lide dens design. Den er sådan rigtig, rigtig sød. Jeg har også købt tre ting fra Maybelline, og den første, jeg har købt, det er deres Fit Me puder. Den kan vi ikke få hjemme i Danmark, desværre, og det er lidt øv, fordi den er ellers virkelig, virkelig god. Den ser sådan her ud i hvert fald, og det ligner, at den er meget lys, men den er lidt mørk i det. Nedenunder så er der sådan et lille bitte spejl, og så er der den her lille svamp her, hvor der også står Maybelline New York på. Den er i hvert fald bare i farve nummer 120, og den er virkelig, virkelig god, den her puder her, og det er lidt trist, at man ikke kan få den hjemme i Danmark, men næste gang jeg kommer et sted hen, hvor det er, at man kan få den her igen, så tror jeg, jeg køber. Og så har jeg også købt en Color Tattoo 24 Hours by Eye Studio, som er i farven 35 On & On Bronze. Og det er fordi, at vi kun får 6 farver herhjemme i Danmark, og derovre der kunne man få næsten alle farver, og det synes jeg virkelig ikke snyd, at man kan få alle farver derovre, man kunne få 6 herhjemme. I hvert fald så elsker jeg Maybelline's Color Tattoos, og det er virkelig, virkelig, da jeg så dem alle sammen, jeg var bare sådan, at jeg har købt 2 andre i Superdrug også. Den her, den er jo faktisk farven 35 On & On Bronze, og det er sådan virkelig bronzefarvet en. Og jeg elsker virkelig dem her, fordi de holder virkelig lang tid, og de var virkelig, virkelig gode, og det her, det var den flotteste bronzefarve. Den sidste ting, jeg har købt i Boots fra Maybelline, det er den her Instant Anti-Age Eraser Eye Perfect and Cover Concealer. Jeg tror sikkert, jeg nævnte det der helt forkert. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Anti-age og sådan noget, men jeg har hørt rigtig mange YouTubere, sådan unge YouTubere sådan noget, snakke om den her og sige, at den er rigtig, rigtig god. Og jeg overvejer lidt at lave en anmeldelse for den. Den er i farven light, i hvert fald. Jeg har kun prøvet den en gang, men jeg synes allerede, den er helt vildt god. Og den har sådan en svampe ting. Og så har jeg købt en ting fra Revlon, og det er Revlon's Baby Stick for Lips and Cheeks. Og det er sådan en slags, ligesom den der, hvad hedder den, Posy Tint. Men det er sådan lidt mindre, og så er det sådan en for Revlon, og så er den lidt billigere også. Meget billigere faktisk. Men den ser sådan her ud, og det er sådan en man sådan smører på, og de har sådan smør på hernede. Den er virkelig sød, den her, og den er virkelig, virkelig flot, og det er sådan en lille bitte en, så man kan faktisk sådan lige rende rundt og have den med, og så lige touch op i løbet af dagen. Og den anden ting, jeg har købt fra Revlon, det er den her, som er en neglelak. Så er den her, der står udenpå Scented Perfume, og det er det neglelak, der dufter. Og jeg har hørt McBarbie 07, eller McBarbie 07, havde jeg hørt om, hun snakkede om den. Og hun snakkede om den her, lige præcis den her farve, som hedder Strawberry Cream, og så her skulle man sådan scratch på scent. Men den dufter af jordbær. Nu har jeg jo snakket om den her, uden at have den på i en af sine videoer også. Og så ville jeg bare vildt gerne prøve den her. Det er en virkelig flot farve, og sådan en virkelig flot pink farve. Den sidste ting, jeg har købt ind i Boots, som jeg også har købt 2 af inde i Superdrug, det er den her Nivea Lip Butter. Og jeg var så glad, at jeg endelig fandt dem her. Men den her, den er med vanilla og macadamia, og det er nogle verdens bedste læbepomader. Uden tvivl. Og den her, den er bare sådan helt hvid, og den dufter virkelig himmelsk af vanilje og sådan virkelig, virkelig god, og så fugter den ens læbe overdrevet godt, og så er den bare vildt sød, og den ser bare vildt nyt ud, sådan her. Men jeg er i hvert fald rigtig, rigtig glad for den her, og
mange af de her makeup ting her kommer I nok til at se meget af i mine fremtidige videoer, fordi jeg elsker alle ting, jeg har købt. Der er ikke nogen af ting, jeg ikke kan lide. Min sidste butik, det er Superdrug, og I kan godt se, at den her den er overdrevet fyldt med alt muligt. Og det er også nok også en butik, jeg har brugt allerflest penge ind i. Og den her, den er simpelthen revnet så meget, fordi jeg har lagt for mange ting ned i. Der er sådan en pose her, hvor I kan se det lidt bedre, så I kan se, at det står Superdrug der. Superdrug, det er sådan, det er vel også en slags Matas-agtig, men jeg tror, at de bruger Boots lidt mere end Superdrug, hvilket jeg ikke forstår, fordi jeg synes, Superdrug er federe end Boots, sådan det er bare min mening, fordi jeg kunne finde flest ting der. Der er to ting, jeg har købt for den, som jeg har hørt rigtig meget om. Både nogle danske YouTubere snakker om sådan noget forskelligt, og det er de her Batiste Dry Shampoo. Og jeg har købt den her også, som hedder Flora and Flirty Blush. Jeg kan ikke finde noget at sige det sådan rigtig, jeg er ikke så god til det med F-navne på engelsk. Og så har jeg købt den anden her, som er ny, eller så new på i hvert fald, og den er Fruity and Cheeky Cherry. Den her, den har sådan nogle blomster på, og jeg synes bare, de er vildt søde dem her, og den anden, den har sådan nogle kirsebær. Og den her, den dufter virkelig af kirsebær sådan agtigt. Eller ikke sådan totalt, men man kan godt dufte af noget kirsebær. Ja, den her anden her, den dufter også bare sådan virkelig, virkelig godt. Jeg ved, man kan få dem ned i Tyskland, og derfor skal jeg købe mange ned i Tyskland. Men jeg er i hvert fald rigtig, rigtig glad for dem her, og de er den bedste tørre shampoo i hele verden. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Jeg ærger mig, at jeg købte nogle flere af dem. Men hvis vi skal tage ned med alle de her andre ting, som jeg har liggende her i den her pose, som I overhovedet ikke kan se, så kan vi jo bare starte med den her. Og det er faktisk også en ting, jeg købte fra Maybelline, det her. Og det er en mascara, og det er en mascara, jeg har hørt rigtig meget om også. Den er i hvert fald bare black, eller sort, og den hedder Mega Plush. Og den har jeg hørt rigtig, rigtig meget om, den her mascara her. Så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den. Den er jeg i hvert fald rigtig glad for, den glæder mig rigtig meget til at prøve. Jeg må faktisk til at prøve alle de her produkter, jeg har købt. Hvis jeg skal tage de der andre to color tattoos, jeg har købt, så er det de her to her. Og vi kan jo bare starte med den første her, som er i farven 65 Pink Gold. Jeg er ikke så god til tal på engelsk. Men i hvert fald så er det den her, og den hedder bare Color Tattoo 24 Hours by Eye Studio igen. Og den er i farven 65 Pink Gold, som jeg også lige sagde. Og den ser sådan her ud, og det er sådan en virkelig flot pink farvet i en. En lidt bronze pink-agtig. Og det er virkelig, virkelig flot, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den her, og som sagt, så elsker jeg virkelig bare Color Tattoos. Og den anden her, det er også den her Color Tattoo 24 Hours by Eye Studio, og den er i farven 70 Metallic Pomegranate, tror jeg det hedder. Men den ser bare sådan her ud, og det er sådan en meget sådan, ved ikke, den er også sådan en smule sådan metallic. Egentlig bare sådan virkelig flot, sådan rødlig, bordeaux-rød-agtig farve, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive den. Men jeg synes, den er helt flot. Jeg tror, den kommer til at være virkelig flot, hvis man skal lave sådan et mere sådan mørkt look med sine øjne. Jeg var virkelig glad for de her color tattoos her, som jeg har købt, og I kan også se her bagpå, de ser sådan her ud. Så det var jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg har også købt to af de her læbepomader her, som er fra mærket I Love, og det er et gudmærke, de her. Det er deres Glossy Lip Balm. Jeg er ikke så god til det der med lip balm. Jeg ved aldrig, om jeg siger det rigtigt eller forkert. Men den første, jeg har købt, det er den her Strawberry and Milkshake. Det er bare sådan en pink farvet, en af de kæmpestore, de har lige fundet her, synes jeg. Men den er virkelig, virkelig flot. Og den dufter bare. Den dufter faktisk af en jordbær milkshake. Det er virkelig, den dufter virkelig, virkelig godt. Og den anden, jeg har købt, det er I Love Raspberry and Blackberry. Og den ser sådan her ud. Det er sådan en rødlig farvet en. Sådan en mørkerød-agtig, sådan bare sådan en rødlig en. Og den dufter sådan af. Dufter mest af hindbær. Jeg er rigtig glad for de her to her, fordi de er virkelig gode, og de fugter ens læber rigtig, rigtig godt. Så har jeg faktisk også købt en shower gel, som er med strawberry and raspberry, altså jordbær og hindbær. Og jeg tror, den her den er fra Superdrugs eget mærke, fordi den har den der lille stjerne. Men den ser bare sådan her ud, og den dufter overdrevet super meget godt. Ej, jeg havde helt glemt, hvordan den duftede. Den dufter så godt, altså det er helt vildt. Og det er sådan en lille rejse, en af jeg ærger mig over, at jeg har købt nogle flere af dem her. Og så er den sådan pink, og den er bare virkelig sød, og jeg bruger næsten hele tiden shower gel, så jeg bruger det faktisk hver gang jeg er i bad. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for den her. Og en anden ting, jeg også har købt fra Maybelline, det er deres Superstay 14, mener jeg det hedder, Hours Lipstick. Med farven Stay With Me Call 430. Og det er sådan en pink-agtig farvet en, og den er virkelig, virkelig god. Og jeg ved ikke, om den holder i sådan 14 timer, men jeg synes, den holder i lang tid, og jeg synes, den er virkelig, virkelig god. Jeg havde den på en gang lidt over, og det er sådan en meget skrigende farve, men jeg synes, den er virkelig flot og meget flot sådan sommerlig sådan noget. Og den har fået sådan noget mærkeligt noget her på sig, fordi at de sætter sådan nogle dumme ting på sig. Det er lidt træls, men jeg prøver på at få det af, så godt jeg kan. Og så har jeg også købt to andre Nivea Lip Butters. Den ene her, som jeg har købt, den er deres Nivea Lip Butter med Caramel Cream, som er karamel. Og dufter bare herregodt af karamel. Og så ser den bare sådan her ud. Den er sådan en gullig farvet enagtig, jeg ved ikke rigtigt, men det giver ikke noget farve, når de kommer på læberne. Men det er virkelig god, og de fugter virkelig læberne virkelig godt. Den anden, jeg har købt, det er deres Nivea Lip Butter Raspberry Rose. Det dufter bare af hindbær, og den dufter bare helt vildt godt. Den ser bare sådan her ud, det er sådan en pink farvet enagtig. Og jeg elsker bare de her Nivea Lip Butter. Og så har jeg også købt en øjenskygge fra NYC, eller
NYC. Jeg synes faktisk, den er rigtig flot. Det er sådan en brunlig farvet en, og så har den en lille bitte smule glimmer i sig. Og der fulgte sådan en lille bitte applikator her med. Og den her NYC øjenskygge, den er i farven 906 Luxury Reborn. Den er virkelig flot, og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den. Og den virker fint pigmenteret og sådan noget. Og så har jeg også købt en baked blush fra noget, der hedder Beauty UK, tror jeg er mærket Beauty UK, som sikkert kun er noget, der får sig i England, fordi det er UK. Og den er i farven Popsicle Pink. Og den har sådan et kæmpe, gigantisk spejl her, og det er sådan en virkelig stor indpakning til en baked blush, som I kan se her. Det er en virkelig flot indpakning. Og blushen, den ser bare sådan her ud. Det er sådan en virkelig flot pink, og den er ikke særlig stor i forhold til indpakningen. Men man kan godt se, at den er sådan baked-agtig. Men det er en virkelig flot pink farve, og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her. Og sådan bruge den på mine kinder. Og hvis I har set mine videoer i et stykke tid, eller i hvert fald i lidt lang tid, så ved I, at jeg elsker Revlon Lip Butter, så selvfølgelig skulle jeg da have købt mig tre Revlon Lip Butter, da jeg var derovre også. Og jeg vil hurtigt gennemgå dem sådan en for en. Den første, jeg har købt, er den her, som er i farven 063 Wild Watermelon, som er en af deres nye, mener jeg. Og den har bare sådan en meget skrigende rødlig farve som indpakning. Så ser den bare sådan her ud. Det er sådan en meget flot sådan rød en. Jeg kan virkelig godt lide den. Jeg elsker bare virkelig Revlon Lip Butter, og jeg regner snart med at lave en anmeldelse af dem. Og jeg elsker også deres indpakning, og så bare selve produktet, det er også bare overdrevet godt. Og en anden en, som jeg har købt, det er den her, som jeg faktisk ikke har haft åbnet endnu, så den skal jeg lige pakke ud. Den ser i hvert fald bare sådan her ud, og den har sådan en, sådan, jeg ved ikke, den er sådan lyserød-agtig pink, mørke pink. Den er i hvert fald i farven 96 Macaroon, og det er sådan en meget flot sådan, jeg ved ikke, den er sådan brunlig-agtig. Den er bare sådan meget naturlig, og den er rigtig, rigtig fin, og de er ekstremt pigmenterede, de her Revlon Lip Butters, men de er bare virkelig, virkelig gode. Sidste jeg har købt, det er den her meget sådan baby pink indpakning, vil jeg nok kalde det. Den er i farven 80 Strawberry Shortcake. Jeg har virkelig gerne købt den her virkelig lang tid. Jeg har også tre andre, som jeg købte på eBay. Og jeg har bare altid gerne købt den her, men jeg har bare ikke rigtig taget mig sammen til det, fordi jeg aldrig synes, at billedet har været særlig godt. Jeg kan jo godt se, at jeg skulle have købt den her for lang tid siden, fordi prøv lige at se den her farve her. Den er så flot. Jeg var virkelig glad for den, og jeg elsker Revlon Lip Butters. De er så gode. Og den sidste ting, jeg har købt, det er en Revlon Just Bitten Kissable Balm Stain. Som jeg også lige har pakket ud, for den her nemlig heller ikke har pakket ud endnu. Okay, så nu fik jeg den endelig åbnet. Jeg tror, jeg har brugt 5 minutter på at åbne den her. Det gør noget mærkeligt, så de virkelig der på åbne. Og den er i farven 001 Honey Dose. Honey Dose? Honey? Ja, et eller andet halløj. Og jeg synes, den her den er virkelig flot, og den ser meget mørk ud. Den er måske også lidt mørk, men jeg synes godt, man kan få den til at fungere. Den er jeg rigtig glad for. Det her, det var alt det, jeg havde købt i London af beauty-relaterede ting. Så jeg håber rigtig meget, at jeg kunne lide det haul her, fordi der var så mange af jer, der havde efterspurgt det her haul her, altså bare mit London haul, og så valgte jeg så at dele det op i to parter, så det ikke bliver for langt. Men den her video er den sikkert allerede blevet lang alligevel. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide det her London haul her, og også mit London haul part 1. Fordi det er også nogle videoer, jeg har gjort meget ud af. Men det er kun for at gøre det ekstra godt til jer, fordi I er nemlig de bedste abonnenter i hele verden. Forresten så var det heller ikke for at prale eller noget i den stil. Det var bare fordi, der var rigtig mange af jer, der havde efterspurgt det, og så ville jeg gerne lave det til jer. Som sagt, så håber jeg, at I kunne lide det her video her, og ja, så ses vi bare i næste video.